Bo Thomsen, vi er jo sådan, skal vi kalde det midt i sæsonen eller efteråret her, der er jo selvfølgelig en del kampe tilbage. Hvor er I henne, sådan, hvis du lige skal gøre en kort status? Jamen, jeg synes, holdet vokser og vokser og vokser. Rivende udvikling. Så vi gør bare tingene rigtig godt for hinanden. Vi hjælper hinanden i de situationer, det kræves. Vi spiller god fodbold frem ad banen. Vi kreerer chancer, og jeg synes, vi er svære at åbne op os. Det er ikke mange skud, de andre har på mål i kampen. Så jeg synes, at der er en rigtig god tro på tingene, og vi flytter os bare hele tiden mod et bedre sted. Og holder jeg til i top 6? Ja, det gør vi. Og det er selvfølgelig det er jo en del af det. Vi skal også forholde os til den der stilling en gang imellem og kigge lidt på det, men altså, det er jo den enkelte kamp, og det er en masse ting, der skal udføres for at man lander deroppe, så vi må ikke begynde at sådan lige pludselig tabe kasketten i forhold til at kigge på den der stilling for meget. Altså, vi skal være i nuet, og vi skal være i den næste kamp, og vi skal være i kampen, og så må vi bagefter se på tingene. Men ja, det er jo helt klart, at vi arbejder hårdt for at lande deroppe. Men hvis vi kun tænker på det hele tiden, så vil det fjerne fokus på det, det handler om i forhold til arbejde. Rent trupmæssigt, er du også tilfreds med det her? Ja, for sådan. Ja, helt vildt. Jeg synes, vi har mange strenge at spille på. Mange dygtige spillere, og mange unge spillere, der får en masse god erfaring lige nu. Jamen, jeg kan ikke være mere tilfreds. Det er, som det skal være.